Jeg har arbejdet med flere forskellige projekter, der har været til stor inspiration for mit speciale. Det har givet mig muligheden for at snakke med en masse forskellige mennesker om mit emne, hvor jeg har fået god og brugbar feedback. Man bliver integreret i et dynamisk og professionelt team, hvor man får ansvar og bliver behandlet som et ligeværdigt medlem. Jeg har fået lov til at arbejde sammen med store og små danske virksomheder, der opererer i Kina, hvilket har været en god mulighed for at udvide mit netværk. Jeg synes klart, det fedeste på ambassaden har været mine mega søde kollegaer. Det har været virkelig, virkelig dejligt bare at blive taget ind og få lov til at være en del af et fællesskab i et land så anderledes som Kina. Og de har været virkelig gode til at tage imod os. Jeg har studeret kinesisk kultur, historie og sprog i 4-5 år, så jeg synes, det har været virkelig fedt også at kunne bruge mine sproglige kompetencer. Som praktikant på konsulatet får du lov til at arbejde med en bred vifte af forskellige opgaver. Afslappet by med en dejlig stemning og rigtig lækker mad. Og hvis du har lyst, kan du tage et lyntog til Hongkong eller Shenzhen på under en time.